vi hilser på freestyle-rapperne, så skal vi have de første 3 ord, så de kan blive introduceret ved at gøre det, som de er allerbedst til. Og jeg skal bruge 3 ord, der har noget at gøre med, hvordan man er på den ideelle festival. Hvis man havde milliardbudget, hvad skulle man så have med på festivalen? Har I nogle forslag her? Hvis man havde milliardbudget, du må godt drømme stort. Et sommerhus med på festival. Sådan en foldet sommerhus. Sådan, man ryster ligesom sådan en pop-up telt. Så er der sommerhus. Okay, sommerhus, gummistøvler og stoffer. Sommerhus, gummistøvler og stoffer. Er I klar til at... Må jeg lige høre? Er I klar til at se noget freestyle rap? Lige om det der sommerhus, de der stoffer, du, det er mere end jeg kan overskue, yeah. Og det er ikke ligefrem lige så pinligt. Eneste stof, jeg har brug for, det er dopaminfix, yeah. Og jeg har en karriere, det kan mig desværre. Selvfølgelig er jeg helt som på stoffer, når jeg står her sammen med jer, yeah. Okay, det føles som at man får elsket, når vi står her fucking sammen her i teltet, yeah. Og jeg tænker, det er noget bøvl. Sidst jeg brugte et kondom, var det bare en gummistøvl. Af for satan, sick indlæg, man lige som han rapperen lige kan, man. Yeah, og jeg kan rappe de tekster galt, hvor jeg flexer. Er I klar på at hilse på den regerende Danmarksmester? I freestyle rap, han er den, der fucking bedst i fad. Din kæmpe stor hånd til den, let it go! Oh shit, ja, vi ved, hvad der sker. Hvor er han henne? Han sidder lige her. Yeah, okay, det er hammerne fed. Nu er vi til snak og sæd. Nej, det er vi ikke. Vi har det virkelig fint. Jeg er kun kommet her ind for at være en rimmaskine. I ved sgu godt, mig og gummistøvlen, vi er en team. Vi er ikke til snak og sæd. Vi er til grineri. Let's fucking go, alle sammen. Lad mig høre jer bare fucking sige skål alle sammen. Det synes jeg bliver. Lad os tage en tår, vi er ikke blevet våde nok af regnvejr. Yeah, så lad os begynde. I ved sgu nok godt at det er mig, som der er det sygeste. Jeg vil nemlig sige, homie, motherfucker. Gummi på pikken er det eneste, jeg står for. Jo, det er min holdning, og det er sgu praktisk. I ved sgu godt, at det er lidt uartigt. Hey, kan I godt lide Bob Marley? Så kommer I til at elske Konradi! Kan I også godt lide flæskesteg? Så kommer I til at elske mig. Hey, for jeg er ligesom Fetterlein. Jeg er på stoffer hver dag, har taget et Emma-streg. Hey, alle sammen sig I fucking go! Vi ses senere, bro. Fordi jeg skal til at gå. Er der noget, du vil svare på det? Ha' et godt show! Lægger de vilde linjer, mig og mine venner, man, vi lægger de griner og rimer. Ja, og jeg kan dumme tøjne, mig jeg render røden i den der gummirøjse. Ja, mod morgen, I dufte dræber, så det er godt, at vi har husket vores gummistøvler. Ja, det har ikke været en nice dag, men for det så længe, at man har en rejse. Sommerhus, og I ved, at vi slapper, fordi motherfucker står her med stillinger, vi er kammerater. Alle sammen, lav noget larm, jeg vil se I klapper. Når I giver noget for Elias Benafia. Jeg hedder Elias Benafia. Tusind tak, fordi du ikke godt, det er mig, som der takker. Vi har en Danmarksmester, en der laver rap-tekster om, en der kun er kommet for at sælge stoffer bagefter. Så kom I fucking hen til mig, hvis du gerne vil købe den der fucking Emma-streg. Jeg har gode priser, og jeg kan se, hvor du står og kigger. Jeg vil lige fremhæve for senior-segmentet, at det ikke er noget, jeg mener. Super dealer! Med mindre positivt tænker, at Elias han var fucking ude af skide. Ja, hopper lige her på scenen. Hvad så? Alle sammen er I klar til at se lidt mere grineri? Nå, men jeg synes simpelthen bare, vi skal videre med det. Jeg vil gerne høre et helt minut sammenhængende freestyle rap fra den regerende Danmarksmester i freestyle rap, Den Lette Gade. Og I kan simpelthen få lov til at få ham til at rappe om hvad end i hele verden I godt kunne tænke jer. På, kaster mig under bussen, find på et eller andet sjovt.
Aula. Der blev sagt Aula. Skal vi have et ord mere for at udfordre ham? Aula og... Hvad siger du? Klamydia. Den perfekte kombination Aula og klamydia. Hvad er der ud af den der, mine hører? Giver vi fuld energi! Jeg sidder der, og det er mig, som der er lærer. Sætter ind på Aula med en elev, som der giver mig lidt besvær. Jo, helt seriøst det, jeg har en travl dag. Straight up folkeskolelærer sidder på Aula. Og der vil jeg sige, den lette gave lægger dem skole-hjem-samtale. Jo, nej, det er sygt fedt. Den der skole-hjem-samtale bliver så hyggeligt. Jo, helt seriøst, det er ret svagt. Så står jeg her som en klaphat og ser en landskamp klam dag. Fuck Tyskland, det rimer ikke, det mener jeg bare. Jo, og det er ret svagt, og det er mig. Lad mig få en klapsalv. Hey, slå mig. Hammerne bliver Aula der. Jo, det er det, der sker. Jeg kommer lige herind og improviserer, og jeg vil nemlig sige mig, jeg er ikke matematiklærer. For 1 plus 1, jeg ved ikke, hvad fanden det er. Jo, helt seriøst, det er rigtigt tæller. Og det er mig, som er Danmarks mester. Og jeg har lidt freestyle-tekster. Jeg ved ikke en skid, for jeg tager det lige stoffer lige og sælger bagefter. Let's go! Vej ned med den lette gade! Skal vi også ikke lige have en runde, et minut freestyle-rap fra den gode Conradi? Og det skal selvfølgelig handle om... Ikke klamydia. Hold kæft, man. I skræmmer alle damerne væk derovre. Hvad for noget? Glimmer og... Glimmer og fisse. Glimmer og fisse. Jeg fik glimmer på mit pæk, det kløder som klamydia. Jeg er væk, for jeg er en af vinderne. Jeg fik slaget i hovedet, jeg får glimmer på kinderne. Hey, og det er pænt flot. Jeg elsker de der glimmer fucking make-up. Yeah, fordi jeg elsker læb og larver, som der shopper deres tøj i de bedste farver. Hey, den lette glad. Der mangler noget glimmer på dit forældrebrev. Hey, motherfucker, man, det er sgu skægt. Du ved godt, at jeg kommer ind til den der glimmerfest. Hey, motherfucker, jeg kan lide det, jeg kan lige så godt sige det. Jeg elsker fisse. Mit navn er Conradi. Det er en Conradi. Jeg er mig, der er syg i dag. Jeg skal have så meget klamydia. Hey, det skal jeg have. Jeg skal have fucking AIDS og gonorrhea. Her, hold nu kæft. Jeg skal bare hjem i mit bolletelt. Ja, fuck det. Jo, det styrer rundt. Jo, det der tæt, det er noget, som vi rykker rundt. Ja, jo, det må du forstå, bro. Mit ting, jeg skal stå. Det der tæt, det kan jeg gå, jo. Hey, og det der pisse fedt. Jeg skal have pisse om lidt. I kan se mig i en silhouette, som der klipper en chick. Okay, slap af. Giv mig en hånd, giv mig en hånd! Men det kunne sgu godt være, at vi også lige skulle høre sådan fra Elias Ben-Affia, hva'? Sig godt det. Hvad fanden skal han rappe om, venner? Hvad fanden skal han rappe om? Festivalstol, det er pissegodt. Og... Tunivand. Festivalstol og Tunivand. Okay, det er fint. Sæt den i gang. Tun i mit vand, der er tun i mit vand, der er tun i mit vand, ja, tun i mit vand. Hey, lad mig sætte den i gang. Tun og vand og fisse, det er jo næsten det samme. Hey, i hvert fald begge som sang. Hey, sådan der, når den kommer og leverer. Jeg vil gerne have lyden en lille smule op lige her. Yeah. Det var multitasking, for du ved godt, at jeg er god med rappen, når jeg er tun i vandting. Yeah, og det er fucking altid lækker, når jeg kommer ind på festivalen. Fucking stol og flækker, yeah, okay. Og endnu en gang, så mange øl, at jeg bæller en gang, at alle festivalstole bare fucking flækker sammen. Hey, de lægger sig ned til hver en tid. Andre rapper burde bare tage stolen og så fucking sætte sig ned. Yeah, vi har skudt det gode på, der har vi skudt af roligt på. Og du ved godt, at det kan I alle sammen stole på. Hey, jeg er en rigtig motherfucker. Jeg er den menneskelige version af en fucking kopholder. Yeah, for min fucking kopholder. Og du ved godt, at jeg aldrig nogensinde har været en sjoller, yeah. Hey, og det vil jeg bare sige, det er ikke en festivalstol, min ING. For jeg har aldrig nogensinde tænkt mig nogensinde at klappe i. Og der må lige alle sammen høre sit skrrrr. Er der nogen, der har set Bachelorette?
Nu skal vi til en leg, der hedder Bachelorette. Og det betyder simpelthen, at vi skal have de her 2 roser i spil. Og vi skal finde en kvinde i publikum, der har lyst til at sidde og vælge mellem 3 ydmyge bejlere. Og hvis der er en, der har lyst til at kaste en veninde under bussen her. Så jo, her er der en veninde, der vil kaste under bussen. Du skal simpelthen ikke gøre så meget. Vi kommer bare lige til at stille dig et spørgsmål hver. Og så svarer du på det spørgsmål, og så har vi en lille... Vi skal prøve ligesom at karakterisere dig med en lille rap hver. Og så når vi har gjort det, så giver du en rose til 2 af os, som så skal duellere om din endelige gunst og få den sidste rose, ligesom i Bachelorette. Okay? Hvad hedder du? Helena. Giv lige en kæmpe stor hånd til Helena her. Vent med mig, han kommer. Du skal simpelthen starte med at snakke med den første bejler. Han hedder Aske til daglig, og som rapper hedder han Lette Gade. Helena. Love's in the air. Jeg skal spørge dig om noget, jo. Hvordan tjener du dine penge? For jeg har ikke særlig mange. Det tegner godt. Hun er på SU. Det er godt at have noget til fælles. Hvad læser du? Du læser til bygningsdesign. Og bygningsdesign, hvad er det fedeste ved det? Hvad er det, der sker? Jeg får lov til at være kreativ og faglig på samme tid. Lad os arbejde. Stilling, giv mig et beat. Helena, jeg vil ikke være tavlig. Helt seriøst, nu bliver festen sgu lidt rowdy. Ja, nu bliver festen lidt rowdy. Jeg vil gerne være kreativ med dig. Og lidt faglig. Jo, ja, jeg mener det før. Og hun bliver slet ikke tør, fordi jeg ved, hvad jeg gør. Og alting, det er lækkert. Jeg mener, det er det, som jeg siger. Jeg har nemlig fulgt med mine biologi-timer. Jo, ja. Og helt seriøst, jeg synes, at det er sejt at møde en som dig. Jeg har lyst til, at du kysser drengen, og vi fælles laver noget bygningsdesign. Jo, sirligt for. Ærligt talt, så kom der herop og kys min krop. Det vil jeg synes var flot, og vi kan finde noget fælles, som vi kan bygge op. Ærligt talt, den bedste rapper kommer lige herinde og vinder mesterskaber. Du og jeg, vi bygger op og rammer de næste etager. Og vi skal spare på luften, så vi tager en elevator. Jo, det er det, som vi gør. Og I ved sgu da godt, at det er sgu da mig, der er nørd. Og der vil jeg sgu se efter en ting, som jeg kan gennemskue. Ja, vi passer sammen, for vi er begge 2 på SU. Det er, som jeg siger, ærligt talt, man. Jeg er for de rigtige værdier. Og Stilling, jeg synes, at du er super. Du gør det super godt. Det hele der er så flot. Det er for tid at cut. Men det var kun den første bejler, fordi Conradi, også kaldet Jonathan, har også noget, jeg vil spørge dig om. Helena? Ja, okay, godt nok. Dårlig start. Mit første spørgsmål, hvad hedder du? Du ligner ikke dit profilbillede. Hvordan er du vokset op, og sådan, hvad for et liv har du levet, og så mange spørgsmål på en gang, sådan, hvad er din livret, hvad er din livsform? Nej, hvor er du vokset op? Jeg kommer fra Holbæk? Ja. Nice! Ja, way! Okay, fedt. Og har du haft sådan en hund? Nej, jeg har ikke haft hund, men jeg har en kat. Du har en kat? Jeg har hos mine forældre. Okay, fedt. Okay, nice. Jamen, det kan jeg også bedst lide. Jeg er også mest til katte. Okay, fint. Nej, det er nice. Så tager jeg bare lidt den her mikrofon. Alright. Jeg har alt, hvad jeg skal bruge. Ja, sund pige fra Holbæk. Du skal bruge hen til at holde mig væk. Fordi mig og dig, vi skal have en jacuzzi. Vi skal på luksusrejse, og jeg skal have din... Nej, klip det. Jo, jo, og jeg giver dig Lise Kat. Yeah, fordi jeg er en fucking charlatan. Du kan altid bruge mig, så vi får en krassentræ. Yeah, motherfucker man, jeg synes du er fed. Jeg har været nede med det der Holbæk Sø. Yeah, jo men, og den var sgu god. Jeg har engang taget til Holbæk Station. Og jeg kan fortælle, jeg gik ind og købte baby bikes i 7-Eleven. Det var en dårlig historie i mene, men det var det interessante. Jeg kunne lave den freestyle-linje, for jeg ved ikke en skid om Holbæk. Du skal følge hjem til mig, fordi at dig, man, du var en kæmpe steg. Yo, og lad mig lige hurtigt sige, jeg ved, at du er en pige på SU, men jeg er fucking krig. Yo, man, jeg bor vejle hver dag. Yeah, man, og jeg vil ikke styre. Jeg springer på dig som et tigerdyr. Hey. Jo, jeg er sgu ikke så klog, jo, hvis jeg var en køler, vil jeg lægge mig i din krog og rulle rundt for dig. Fordi jeg er sgu ikke neder. Nej, men du må til dig en tid,
giv mig masser af godbidder. Yeah. For fan, for dig vil jeg hoppe ud fra 9. sal. Fordi at du er lige så meget af du en kat. Jo, den er dårlig, den var plat. Glem det. Okay. Jeg har også et spørgsmål til Helena. Det der sker nu, det er, at han prøver at flirte med dig. Det... Jeg behøver ikke en oversætter. Alle kunne klart se det. Jamen, nogle gange skal man stille nogle vigtige spørgsmål på første date og sådan noget. Sådan, har du nogle eugene zoner? Okay, hvis nu, fordi du sagde, du var fattig, og jeg er fucking rig, så jeg vil gerne bare købe ting til dig. Så hvad skal jeg købe til dig for at vinde dit hjerte? En chihuahua! En chihuahua i hvert fald. Det var mere for at vinde hendes hjerte, tror jeg. Hun har lige sagt, hun er til katte for helvede. Altså, hvad foregår der? De er samme størrelse. Ja, men det er mig og Conradi også. Nej, han er større. Er der noget veninderne? Du kan godt trænge sig på gummistøvler. Hørte du godt i starten af showet, hvad jeg bruger gummistøvler til? Love is in the air. Okay, bare giv mig beat. Ja. Er vi klar til Doja, eller hvad? Ja. Okay, jeg sagde, hvad jeg sagde. Og vi køber gummistøvler til at tage dem af. Ja, jeg tager dem af. Og du kan også få et regnoverslag. Alt hvad du vil have, vil jeg gerne give til dig. Det skal ikke være nogen fucking problemer, yeah. Og det skal ikke være misforstået. Selvfølgelig får hun brug for gummistøvler, efter jeg har gjort den pige våd. Okay, med dream, så du ved godt, at vi kan også godt lave sexting, yeah. Okay, og hvis du gerne vil have det, vil jeg gerne købe fucking alle regnoverslagene, yeah. Okay, vi kunne være syveninder. Næste år, når vi skal på Roskilde, så køber jeg en hytte til dig, yeah. Okay, og get good. Jeg er typen, som der har taget håndklædet med, yeah. Og jeg er den eneste, der har. Og det er ikke ligefrem, fordi jeg skal komme og spille så smart. Men jeg vil gerne også se den misser, du har. Men lidt på en anden måde, ingen kommentarer. Det kan jo forvente et svar. Men når man lige kommer ind og gør én ting klar. Yeah, okay, det er ikke noget vi spørger. Jeg elsker dig, om så du er våd eller tør. Yeah, okay, det er virkelig fucking fedt. Du er så lækker, jeg har lyst til at tørre dig, når du har skidt. Yeah, det vil være profit. Hold kæft, hvor vil vi to være fucking hit. Yeah, og hvis du gerne vil have regnoverslag i formiddag, så er jeg sikker på, at vi bliver en ordentlig match. Yeah, og det er ikke ligefrem noget bøvl. Du sagde det, du allerhelst vil have, det er en gummistøvl. Yeah, og du kan få gummistøvlen. Ja, til det tredje ben, ligesom med snøvsen. Ligesom snøvs. Og du ved godt, at der er lige et par ting, der skal prøves. Yeah, for en fucking boss nu. Vi kunne være både, vi kunne være tør, os to. Yeah, okay, i virkeligheden, så ender vi pissevåde. Vi driver af sved og sæd. Når vi til den svære del for Helena. Helena, det er Conradi, det er den lette gade, jeg hedder Elias. Nu stiller vi os lige her om på hver sin side af dig. Har du et eller andet krav til en fremtidig kæreste? Et eller andet sådan en af de der dealbreakers? Et eller andet, som man skal opfylde? Hvad? Og sjov. Loyal og sjov? Ja. Okay, der er ikke noget med katte eller noget? Helena, jeg vil bare lige sige til dig, vi er venner nu, så hvis de kommer for tæt på dig, så kan du bare på mig. Jeg har dig. Loyal og sjov og... Bare gør mig glad. Loyal, sjov, bare gør dig glad. En rus tilbage, som du om cirka 2 minutters tid skal give til den ene af os. Giv lige en ekstra hånd for Helena! Let's go! Let's go! Let's go!
silikon. Ligner ikke en million, men jeg vil gøre dig glad ved hjælp af din tissekone. Det vil jeg gerne, for du ikke er mega fjern. Men jeg kunne gøre dig glad, vil du kunne være min ledestjerne. Elias, han vil gøre dig glad med din tissekone. Jeg vil gøre dig glad, også selvom at du har menstruation. Jo, fuck, hvor er det rigtigt. Du vil have en fyr, der er loyal. Han løj over for alle. Hun vil ikke have en fyr, som der bare kan rappe. Hun vil have en af dem, som der gør hende glade. Og jeg kan tro, at jeg er en af de loyale. Hvis du har menstruation, så går der vidt babe. Jo, så kan det godt være, at jeg er bagud. Hun vil have en sjov fyr. Lad os gøre status. Du laver stand-up komik. Du vil ikke, men så lad os spille en, du kan lide. David, en rigtig komiker. Hey, det er lige frem noget bullshit. Jeg synes, at den der, det er egentlig ret utroligt. Jeg synes, det er utroligt. Måske hun vil passe godt med dig. Nu kan gøre dig glad, han er tragikomisk. Det er rigtigt nok, det er hammerende fedt. Jeg snakker bare lidt, snakker lige ham en bare nu vidt, ja, det er tragikomik. Jo, helt seriøst, fuck man, hammerende dope. Jeg tør at gøre dig våd. Vi kunne grine sammen, vi to. Vi kunne spille sammen, vi to. Vi kunne fucking overleve hele livet sammen, ja. Yeah. Hvis du bliver min madame, så vil du være mega islam. Og du ved, at jeg vil have dig op på min stripperstang. Jeg tror selv, at det der, det er super fint. Han starter fucking showet med at være en lort på scenen. Siger hans eneste fix, det er, at han skal have dopamin. Hold din kæft, din grimme dreng. Hun er min! Du lukker at sige, at hun er din. Men du kommer ikke ind på den der store scene. Ja, det er ikke en fucking vild vidunder. Selvfølgelig vil jeg gøre dig glad. Du har de allersmukkeste smilehuller. Rigtig smukke smilehuller, ja, det er rigtigt. Jeg synes, at dit smil og dit ansigt, det er fantastisk. Ja, vi er begge to færdige. Og det er den der pige, som jeg vil have færdig. Så Helene, tiden er kommet. Du skal komme herop, og du skal vælge din bachelorette. Den lette gade, Elias Benafia. Hvem vælger du? Valget er dit. Så vi skal have lavet et lille monopol bestående af de her 3 rappere, så er der en, der har et dilemma, som vi skal sidde og diskutere her i panelet. Din ven får altså en ankelskade, og der er han gået i 10 år i streg nu, så han kan ikke hente alkohol eller løbe ind med tid. Det er smart. Så dilemmaet er, om han skal få lov at være din ven stadig? Fedt. Du har en ven, der altid får ankelskade, altid sover sig, når han skal på Roskilde, så derfor er han en pisse dårlig ven. Vi skal diskutere, om han stadig kan få lov at være i campen, og om han stadig kan få lov at være med. Hvad hedder du? Emil, vi diskuterer Emils dilemma her, og simpelthen, vi skal bare have bilet i gang. Kan han være din ven? Ja, umiddelbart. Jeg har ondt i anklen, drengen. Pudsigt, hva'? Jo. Nej, hvor er det pussy, at du fik ondt i anklen sådan lige pludselig. Og I skal på festival, og han gider ikke at slæbe det. Jeg har en løsning. Det hedder Early Entrance. Ja, sådan er det, men der er ikke noget at lege med. Han skal bare købe en entrance-billet til 39. Ja, jeg synes, at lave det her show er fandme sej, men jeg har fået ondt i min tunge. Kan du ikke lige rap for mig? Jo, det kan jeg godt, for jeg er din dreng. Mærke for nu klokler det også for mig. For fanden, mand, det er mega trist. Så skal han heller ikke, og så står jeg her til sidst. Hvad fanden skal der ske, mand? Skal jeg bære det hele? Eller hvad? Har du tænkt dig at komme med ringene? Ja, du tænker sikkert, om du skal bære det hele. Jeg synes, din ven vil være en rigtig ven, hvis han lærte at hænke. Det er virkelig sjæl, så jeg er pisse ligeglad, om han slog sin akilleshæl. Jo, helt seriøst, jeg synes ikke, han er ærlig, bro. Og det er på tide, at du skærer ham fra. Du skal skære ham fra, det er ret tid, som han bør gøre med sin ankel. Hold kæft, hvor jeg synes, det er pænt af dig. Han burde gå i sit ene ben for at have en ven som dig. Ja, okay. Og jeg vil sige alting skud til alle, som der løfter alle deres venners ting. Det der sker, det er du gå ind på din Facebook-profil og blokere. Her, han er ikke din øjesten. Han er ikke Johnson, han er ikke flash med tunge. Han er på sit højre ben. Fuck det, fordi kommer din ven fra Aarhus V. Nej, så fuck det. Og fuck ham. Og fuck DSB. En skade på Achilles, det er faktisk en sjælden ting. Jeg tror ikke en skide på det, men du hoppede i med begge ben. Ja, yeah, okay, det er ikke så trygt, men hvis du skal løfte alle hans ting indbrud, husk at
løft med ryggen. Hvad sker der? Jo, man, jeg signalerer ham. Er han her til stede? Er han her til stede? Han gider ikke engang tage med! Jeg gider ikke engang til mad. Jamen så fuck ham et sted. Jo, hey seriøst, jeg er skør lige nu. Har han i det mindste kort til en kørestol? Jo, jeg har altså brug for et svar. Har du endelig taget en god kommentar? Må jeg lige se den fod, som du har? Der er ikke noget galt, hva'? Jo, det er den fod, jeg vil tage. Nu får du snart ballade. Hvem er det? Det er ham! Jeg vil med at gå der skabslappen. Der er ingen her, der kan lide at slæbe. Det ved vi alle sammen, særligt den lægte. Så jeg vil bare sige en enkelt ting, som der er ægte. Føj for helvede. Føj for helvede. Så har jeg både løftet en ting og slået op i teltet. Jo, okay. Og det ikke passer godt, hvis dine venner skal slå dit telt op, så burde din kæreste også slå op. Hey, ham der! Han er en af de der snakker. Hvis I er nice, så lad mig se jeres ankler. Ja, godt med de ben. Det kan I godt, det er ikke et fucking problem. Ja, præcis, man. Det er slet ikke underligt. Helt seriøst, det fucking dope shit. Jeg forlanger ikke, at I twerker lidt. Jeg synes bare, I skal vise jeres ankler som en kvinde i burka, der flytter lidt. Der flytter lidt. Jeg tror ikke lige frem, at det her det bliver ynkeligt. Yeah, okay, og det vil I overvære. Det jeg skulle have vist til Lena før, var min flokkende tær. Folk skal holde kæft på medarbejderkæmpen. Jeg har ikke sovet i et år. Hun har ikke sovet her. Let's go. Det er du rigtig godt gammeldags sur over. Folk kan ikke sove i medarbejderkampen. Der er for meget larm på festivalen. Giv lige ham lige noget god energi ind. Jeg er pisse sur på jer. Jeg er rasende. Jo, fuck det der. Helt seriøst, den problemstilling er ikke ordinær. Det vil jeg bare lige pointere. Hold din kæft, vi sover her. Jo, det er det vi gør. Og ærligt talt, mand, tænk at du tør. Jeg mener helt seriøst, dit sølle skvat. Du skal ikke være sådan en bølle og en hat, bare fordi du har bøllehat. Jo, det går sgu ikke. Ærligt talt, men kvinden, hun sover tit. Jeg mener helt seriøst, hun har knoklet i et år. Kan hun så for helvede ikke få lov til at sove? Jo, helt seriøst, jeg taler til dig. I ved sgu da godt, den lette gade. Ja, han står og rimer, kommer lige herinde, og det er sgu da mig med alle linjer. Er det den betaling, hun får for drinksbilletter? Jo, det er fandme ikke okay. Så giv da kvinden noget løn, med. Jo, fuck man, fuck hvor det blærer. Det er dit ansvar, hvis du stopper det her. Jo, fuck rapping. Du kan godt få en til at sove. Giv en orgasme. Gør det nu! Ærligt talt, mand, det er sgu da det særlige crew. Jo, og ærligt talt, jeg siger en ting med ærlighed. Fuck at vinde Bachelorette, der skabte jeg lige kærlighed. Jo, det er sådan det går. I ved sgu da godt, at den er kvinde har brug for at sove. Jo, og der vil jeg bare sige med rappen. Jeg er fuldstændig enig i alting. Fuck at være i Holbæk. Fuck bare rappen. Hold kæft i medarbejderkampen. Let's go! Så lad os lave så meget larm, at man ikke kunne gøre det i medarbejderkampen. Okay, men Elias, du er jo også pisse fucking aggressiv hele tiden, mand. Du er så sur. Hvad er jeg sur over? Hvad er jeg sur over? Hvad fucking ølpriserne? Ølpriserne. Fucking ølpriserne. Fucking ølpriserne. Ja. Jeg er glad for, at jeg er på Roskilde som en af de artister. Men jeg har kun fået fucking 20 drinksbilletter. Okay, der blev I skulle lige jaloux. Det kan jeg kunne godt komme ind og sige fucking lige nu. Det er distraheret, det sker, tingene sker. Jeg er lidt distraheret. Det er som om at alle priserne bare stiger, yeah. Og jeg på fucking mikrofon har et dårligt råd til en brændert med al den her inflation. Det gør mig så vred, jeg er ikke lige glad. Jeg vil have en fad. Jeg vil bare gerne lige have en badbams. Kan man få en badbams inde til en landskamp? Kan vi ikke bare få lov at drikke og stive alle sammen? Og jeg hælder i, jeg gider ikke tjekke den pris hver gang at jeg skal prøve at finde noget med procenter i. Yeah! Hey, når min mål, hvor fuck
er min øl pisse dyr. Fucking skål! Yeah. Jeg vil gerne skåle. Der er et par ting, som jeg gerne ville måle. Jeg vil gerne bruge hele festivalen på at skåle. Men det har jeg ikke råd til. Men Elias, han skal båne. Skål, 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 skål. Elias drikker øl. Kan Elias drikker øl. Selvfølgelig kan det. Selvfølgelig kunne det. Helt faktisk. Tak til Helt sikkert. Alright. Jeg har jo også faktisk en lille overraskelse med. Ja, du har en lille overraskelse. Fordi jeg skulle også have lavet et læserbrev, men i stedet for så tænker jeg sådan der, min lillebror han er på Roskilde. Har I lyst til at høre min lillebror freestyle rap? Så giv Så lad mig langt på flamme! Jeg er fucking sur. Hvad er du sur over, bror? Jeg ved det ikke, bro. Jeg ved det ikke. Hvad er flammen sur over? en toast med 2 endeskiver i. Det er okay. Fik du en toast med 2 endeskiver? At få en toast med 2 endeskiver. Kan vi lige høre jer sige endeskiver? den allersureste lyd, I kan sige lige nu? Kom så! 2 endeskiver. 2 endeskiver. Roskilde, det kan vi gøre surere. Lad mig høre sige. Okay. 2 endeskiver. Var det 2 endeskiver på en toast, der var sat sammen? Jeg kan godt forstå, at du er rasende. Det vil jeg med også være sæver. Det der, det skal bare stoppe her. Og jeg sæver, jeg kan sgu da bryste G. Og jeg synes ikke, at det der er fucking fint. Fucking sjål og svin. 2 endeskiver til overpris. Fy for helvede. Så vil jeg hellere spise makrel i teltet. Kan forstå det, det har jeg ikke råd til. Kun mad på dåse. Ja, jeg kan så forstå. Jeg gik ind for at købe den der fucking toast. Det synes jeg ikke var særlig fucking dumt, for det regnede så meget, blev slatten og våd. Helt fucking slatten. Jeg kunne slet ikke have det. Og jeg selv kan forstå det. Jeg poster rimer. Det er alt for høje priser. Ja, og jeg kan dumme med rimene. Den var med ost, men uden skinke. Ja, det er ikke så klart. Har jeg sagt, jeg var vegetar? For helvede en lortetoast. Har ikke råd til det. Der er ikke tvivl om, at jeg kan sgu da flow med det. Jo, og jeg så teltet i stykker og bruger alle mine penge på en festivalsburger. Som ikke er lavet af endestykker. Ja, endestykker. Giv en kæmpe stor hånd til Flamme! Sindssygt. Vi er simpelthen ved, mine damer og herrer, hvad er ved vejs ende. Jeg stadig har rappet. Så laver vi lige en lille dyst, og den som der taber i den her, skal vi sige 3 gange, bunder den her. Ja, det her kommer jeg til at elske. Det er en leg, man kan lege derhjemme. Den hedder Shotglass. Prøv lige at se ham der. Prøv lige at se min lillebror derovre. Prøv lige at gøre det. Shotglass. Alle sammen bare råb det. Shotglass. Shotglass. Dig der, sig et ord. Sig et ord. Bare et ord. Hvilket som helst ord. Shotglass. Hus. Shotglass. Ordet er hus. Okay. Shotglass. Jeg er alkohol uden rus. Shotglass. Du er en menneskekrop uden en tus. Shotglass. Du er hårpragt uden lus. Shotglass. Du er tom uden cruise. Shotglass. Du er Canada uden goose. Shotglass. Du er en pengepung uden flus. Shotglass. Du er en pussy uden juice. Shotglass. Du er en undermund uden snus. Shotglass. Du er en kat uden en mus. Shotglass. Du er en tissemand uden en trus. Shotglass. Du er en tissemand uden en kus. Shotglass. Du skal have et shotglass. Du skal have et shotglass. Du skal have et shotglass. Okay. Okay, vi prøver lige igen, venner. Nu forstår I lejen. I forstår lejen. Okay. Vi skal have et ord til dem. Vi skal have et ord til dem. Hvad var det ord? Hvad, du har et ord. Perfekt. Fisse. Ordet er fisse. Fisse. Shotglass. Shotglass. Du er en urinal uden at tisse. Shotglass. Du er en grøntsagsafdeling uden radise. Shotglass. Du er det danske landshold uden at misse. Shotglass. Du er en svømmehal uden en flise. Shotglass. Du er vasse uden visse. Shotglass. Du er en kat uden misse. Shotglass. Du er Anne uden Lise. Shotglass. Du er glad uden det triste. Shotglass. Du er Kis
Lise uden misse. Shotglas! Du hedder Anne uden Lise. Shotglas! Shotglas! Du skal have et shot! Du skal have et shot! Jeg er på to. Han har sagt det, det er også en regel, man må ikke sige det igen. Det er fucking. Vi skal have det sidste ord i shotglaslejen, og det kommer fra dig, Holbæk. Lad os gøre det her. Ostereje. En ostereje. Ostereje. Shotglas! Du er flæsk uden steg. Shotglas! Du er bukke uden at neje. Shotglas! Du er et dårligt show uden mig. Shotglas! Du er jule uden lege. Shotglas! Finger uden at pege. Shotglas! Du er Ryanair uden fly. Shotglas! Du er jule uden lege. Du skal have et shotglas! Du skal have et shotglas! Og det betyder med stillingen 2-1, skal Conradi skulle drikke. Kom med det shotglas. Shotglas! Skål! Shotglas! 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 Mine damer og herrer, vi er bare fucking taknemmelige over, at vi kan få lov at være her og få lov at lave det her på festivalen. Og det Hold kæft, hvor er det hyggeligt! Lav lige noget langt for jer selv i et fucking dejligt publikum. Og derfor vil vi bare gerne bruge den sidste rap på at sige tak. Tak for i aften, tak fordi I har været så fantastisk publikum. Og tak til alle de ting, som I er taknemmelige overfor. Er der noget, I er taknemmelige overfor? Hvad er I taknemmelige overfor? Bare sig noget sådan. Hvad er I taknemmelige overfor? Hvad? Din mor. Du er taknemmelig for din mor, for det cute, man. Nej, det er dig, hun er taknemmelig overfor. Lad os lige give mor en hånd. Kom så. Hej. Hvad er du taknemmelig for? Vi var fucking grineren. Vi var grineren. Det er jeg sgu også taknemmelig for, du synes, man. Let's go. Men hvad med dig herude? Hvad er du taknemmelig for dig? Hvad er du taknemmelig for? At være på festival. Du er taknemmelig for at være på festival. Nej, hernede, der er taknemmelig. Du skal taknemmelig ud. Hvad så? Orange Felix, når det regner. Orange Felix, når det regner. Og hvad med heromme bagved? Hvad er I taknemmelige for? At være sammen med Lara. Sammen med Lara. Vi er taknemmelige for Lara. Fantastisk. Hvad er du taknemmelig for? Fisse. Også mig. Hvad er du taknemmelig for? Ferne Branca. Jeg bor med Ferne Branca Fisse. Hvad er I taknemmelig for? Kold bajer. Kold bajer, men du råbte i kor. Fantastisk. Hvad er I taknemmelig for? Hvad? Peanut butter er der taknemmelig for. Lad os simpelthen bare sige tak for i dag. Tusind tak, fordi I kom. Tak for det hele. Det her det er det sidste. Tak fordi I er her. Tak fordi I er her. Tak. Ja. Jo, det lette gade lægger ud og gør et godt forsøg. Hvad skal jeg gøre for at dø? Når jeg siger kolde, siger I øl. Kolde øl. Orange Felix, selvom det regner, så er det godt, at man kan varme sig på en Ferne Branca. Hey, vi skal have Ferne. Ja, man, vi skal op til Stairway. Jeg vil bare gerne fucking sige det. Jeg er ligesom dig, jeg er også taknemmelig for Fisse. Yeah, okay, jeg er i den der liga. Taknemmelig for Fisse, jeg går lige over til Helene. Han går lige over til Helene. Men homie, så skal vi to jo dele. Jo, det har man det sejt. Jeg er taknemmelig for Fisse, og Fisse er taknemmelig for mig. Hvad er det med jer, de piger? Kan vi være 4? Jeg har en pik. Hun kan godt lide Fisse. Hvem kan ikke? Ja, jeg er taknemmelig overfor den der Fisseboller. Og hvis du ikke har givet creme, bruger vi peanutboller. Ja, okay, og det er ret heldigt. I gør alle sammen, at jeg er taknemmelig. Ja, hvis vi ikke har loop, så bruger vi peanuts. 3 dreng, 1 pige, vi gør den peanuts. Jo, det er det, som vi gør. Og I ved sgu da godt, at det bliver vådt, aldrig tørt. Ja, vi gør den peanuts i flere timer. Ja, selvfølgelig er vi grineren. Ja, så det er freestyle rim. Selvfølgelig er vi grinerne, vi kalder os selv for grinerim. Grin, og jeg tak for det lort. Tak fordi du kommer med så mange gode ord. Tak for alt det, som I alle sammen gjorde. Tak til dig og hende deres mor. Der er hende deres mor. Ærligt talt, det er bare metafor. Og tak til Conradis bror. Tak til de bajer, du bragte til bordet. Ja, Flam, du var faktisk den bedste. Så tusind tak til dig for... Gæste. Ja, gæste, han kunne stoppe mig. Jo, og det er derfor, du er min lille brother. Ja, tak fordi vi lavede en linje, der var ret dope. Og tak til dig, Flamme, selvom du ikke helt lige var klar på det. Jamen, jeg er altid klar på det, og jeg kommer for at foste så mange tak, bare fordi jeg måtte komme. Hey, synes I også det? Jeg er glad for, at vi kan komme her og fjolle. Tak til alle jer, der var her på scenen. Tak til hele
fucking industrien. Vil du have... Og tak til alle jer her for at grine. Tak til jeres drenge lige for at rime. Og jeg vil sige, at det er vildskæg. Sidste ord, det kommer som tak for vores DJ. Ja, det er en fucking vild ting, det er rigtigt nok. Jeg vil gerne sige tak til DJ Stilling. Yeah. Tak til dig. Er der også et tak til mig, går det samme vej? Ja, okay, det kan man godt sige, ja. Tak til Elias Ben og Fia. Tak til alle, der er frivillige. Vi på scenen, det kan vi sgu også lide. Tak for jer, der gør det bedste. Sørg for, at 100.000 mennesker, de kan feste. Ja, tak for, at det er en chance. Sørg for, at alle kan drikke bajer på orange. Ja, tak fordi, at I hjælper, når vi skal nys. Tak fordi, I hjælper med det lys. Tak for den elektricitet. Tak fordi, vi må stå her på den scene. Tak fordi, at jeg var DJ. Ha, det var jo vildt skægt. Ja, tak fordi, at vi alligevel dele den her oplevelse. Det gik hurtigt ligesom en bil. Tak til jer, fordi I kom til Grin og Grim. Og tak til min DJ, der rapper bedre end de. Mine damer og herrer. Mine damer og herrer, vi kommer Grin og Grim. Kæft, man, vi sætter ret med oplevelser, der bare stået som en 1000 tak. Vi kan lige få hånd til at sige. Fra On The Spot. On The Spot. Freestyle rap er on the spot. OTS. Vi kommer fra Grin og Grin, hedder det her koncept. Jeg er bare virkelig taknemmelig over, at der var så mange af jer, der dukkede op. Og jeg håber virkelig, at I var virkelig bare glade for at være her. Og i morgen, hvis I er trætte af, at showet sluttede lidt for tidligt, så har vi et show på React-scenen kl. 17 i morgen. Ses vi der! Tak fordi I kom. Det her, mine damer og herrer, lad os lige give de sidste kæmpe store klapsalver. I har set Konradi! I har set Ben Mette Gade! I har set to fantastiske komikere, den første hedder Sofie Skriver! Og I har set Dag Skyd mine nærmer, mine damer og herrer. Og også tak til vores lydmand Anders, og tak til DJ Stilling! Aften start! Lav aftens største klapsalve for manden bag Grin